Ikke bad. Stop, så din egen. Har du ADHD, eller er du bare død? Giv mig den der. Iqbal og vennerne er tilbage. Jeg giver jer et nyt Nørrebro. Smider I også ud af vores egen lejlighed? Ja, det er det, vi gør. Vi køber Blågårdsgade. Får folk smidt ud, så vi i ro og mag kan få fingre i olien. 10 millioner på under 4 dage? Det kan vi jo ikke. Men så skal vi jo flytte fra hinanden. Det ligner den der elefantchip. Det er det også. Det blev ramt af lynet op på taget. Nu lyser den hele tiden. Hvis vi kunne sælge den for 10 millioner, så kunne vi selv købe vores hus. Superchip til 10 millioner. Kan du ikke selv høre det? Eller har du også fået ADHD? Hvem skulle købe det? Svin Elsemann. De er mega rige. Blev du også ramt af lynet? Det var chance for at blive boende sammen. Vi har fundet en chip, der kan lave gratis energi. Ja, men vi arbejder ikke med gratis. Vi skal fat i den chip nu. Er I blevet søde igen? Jeg har aldrig været andet. Nu er jeg den rigeste dreng på Blågårdsgade. Det var virkelig flot. Det var lige så meget, der fandt chipen. Så pengene er vel også mine, så man kan godt sådan tænke overveje. Helt ærligt, Iqbal. Jeg troede, det var din ryg, min ryg, os to for altid. De forbandede mig, unger. Hvis vi ikke gør noget her for ryg, så skal vi alle sammen flytte. Og så har vi ikke hinanden mere. Jeg har en idé. Men vi har brug for hjælp. Det er jo fuldstændig sindssygt. Det er noget galt. Iqbal og Super Chippen.